Så er det sådan, det er ham her. Når det er i morgen, så skal jeg til eksamen i fysik. Så lige nu er jeg i gang med at læse. Og nu vil jeg lige prøve at lave en form for video, hvordan man ligesom kommer op i eksamen i HTX andet år. Og ligesom hvordan man forbereder sig til eksamen. Og ja, hvordan man ligesom kan gå igennem eksamen, uden at man bliver nervøs og fuldstændig klam går ned for en. Men nu ser jeg, hvordan det her foregår. Men altså lige nu, så er jeg i gang med at læse den her til fysik, og jeg ved ikke noget som helst om, hvad jeg skal op i. Vi fik en rapport nogle uger siden, hvor vi skulle lave en rapport, hvor vi fik et emne. Vi lavede en rapport, vi lavede et produkt, og det skal vi så også fremlægge for i fysik. Så ja, nu ved jeg ikke, hvad jeg skal op i. Jeg ved kun, at jeg skal op i min rapport, og den er sådan set færdig med at forberede mig til. Altså det handler bare om, at man skal ligesom fortælle, hvad man gerne vil med det her rapport, med rapporten her. Så hvordan man har fundet ud af det og så videre. Hvordan man har fundet ud af. Det er morgen, og det er klokken er cirka 11 eller sådan noget, den stil. Så lige nu skal jeg bare sidde og læse det her. Men nu kan det godt være på et eller andet tidspunkt, jeg lige går udenfor, så ser hvad der sker. Nu havde jeg været så dejligt derude, så hvorfor ikke lige gå ud og læse i stedet for? Åh, det er meget varmt i dag. Men perfekt. Jeg fik egentlig fortalt, at det er i dag, der er beach party. Skive Beach Party, eller Skive Festival, som du nu hører. Og tænk lige over det. Jeg har eksamen. Og det er mega surt. Jeg har ikke bestemt billet på grund af det her, nemlig. Så nu fortjener jeg fandme en høj karakter, fordi at jeg fandme tapper det her lige nu. Så jeg håber, at det går godt. Ja, nu har jeg lige læst nogle kapitler her. Så nu vil jeg stoppe med at læse. Jeg har læst en time nu. Og min hoved er bare fuldstændig eksploderet lige nu. Så jeg holder lige en kort pause. Så ser vi, om jeg læser videre på det her. Lige nu skal jeg bare lige prøve at ligesom i hovedet lave sådan nogle opgaver her med f.eks. her. Nå, det kan man ikke se. Nå. Jamen, det er opgaverne til kapitel omkring tryk og arbejde og sådan noget. Med energi. Så jeg holder lige en pause. Hej. Jeg tænkte på lige at høre musik, mens jeg læste den her bog her. Så jeg tror, det var en god idé at læse lidt. Bare lige for at se, bare for ligesom at hygge sig lidt imens. En anden ting, jeg kom i tanke om også, at man måske kunne motionere lidt. Bare lige tage ud og så løbe lige en tur. Det vil jeg gerne lige prøve bagefter. Men først så skal jeg lige høre musik og bare lige læse bogen lidt. Så ja, der er gået en halv time. Så den korte pause var vist ikke kort mere. Men tilbage til arbejdet nu. Lige nu er klokken 2, og jeg kom på en tanke. Når nu er jeg i gang med at læse det her, så tænker jeg på måske, om der var andre, der ville gerne læse. Fordi jeg mener, at at alle sammen fra min klasse skal op i det her. Så jeg tænkte på, hvorfor ikke lige lave en anden form for læsesamling ting, hvor man kan læse sammen, eller bare udveksle informationer til hinanden. Og det vil jeg så lige prøve at skrive på min Facebook nu. Så ser vi, hvad der sker. Det ser vist ud til, at der er ikke nogen, der har set det her, så der er vist ikke nogen, der vil læse med mig. Nå. No. Men så må jeg bare videre og læse det her stof. Yeah. Nu skal jeg tror måske, jeg skal gå i gang med at forberede mig til selve eksamen. Og så forklare, hvordan jeg gør det her. Så. Nu er klokken 6, og nu er jeg også spændt ud at træne meget lidt. Men jeg tror faktisk, hvis man træner dagen inden, så tror jeg faktisk, det vil være en god idé at gøre, fordi at, for så får man også lidt mere energi, og så ordentligt lidt mere energi til hjernen. Men altså, ja, nu er det spisetid, så har jeg spist noget. Så spiser jeg noget pastasalat lige nu. Velbekomme. Så har jeg spist, og jeg har lige været i gang med at øve mig lidt i fremlæggelsen, eller ja, i eksamen. Og jeg har skrevet lidt, hvad jeg vil lave i min eksamen. Da jeg startede med at skrive omkring, hvad formålet er i mit rapport.
hvordan jeg vil lave det. Jeg kommer nok ind på, hvilke formler jeg har brugt i min fysikrapport, og hvad jeg har fået ud af dem overhovedet. Bare sådan lige groft sagt. Så jeg tror, det er nok for i dag. Klokken er også 7:30 nu. Så jeg tror, jeg trænger til en ordentlig slapper. Så så må vi se, hvad der sker i morgen. Vi ses! Hvis alle sammen, nu er det blevet morgen, og lige nu så skal jeg afsted til en 24 timers eksamen i fysik B-niveau på TX andet år. Og jeg er ikke sovet særlig godt. Men alligevel, nu skal jeg afsted. Og jeg håber, det bliver en fin dag, fordi nu har jeg læst halvdelen og forstået halvdelen af bogen. Så må vi prøve at se, hvordan det foregår. Så jeg skal nok fortælle det bagefter. Hej! Godt, så nu er jeg oppe ved skolen, og nu skal jeg trække mit nummer. Og det nummer, det betyder altså, at jeg skal finde ud af, hvad for en tema jeg har om. Så det bliver spændende der. Det bliver sjovt. Jeg har lige været derinde, og jeg har taget noget omkring ting. Hvilke kræfter, der fungerer i et badland, eller i et Frohåb Sommerland. Der skal jeg fortælle, hvad for nogle kræfter, der fungerer der. Og jeg har tænkt på nogle forsøg, jeg gerne vil lave i dem. Og man kan også være i grupper, dog ikke til eksamen. Men man kan være i grupper sammen, så kan man ligesom lave forsøgene sammen og så videre. Men jeg har ligesom lavet det hele selv, så jeg tror godt, jeg godt kan klare det her. Så nu har jeg været derude, og nu har jeg trykket nummeret. Og nu er jeg også færdig med mine opgaver. Nu har jeg også lavet forsøg og sådan noget der. Og jeg har også skrevet teorien og det hele og baggrunden og det hele. Så jeg er i hvert fald rimelig godt forberedt til min prøve. Så det bliver sjovt at se, hvad der sker. Så nu er jeg faktisk færdig. Nu skal jeg bare øve. Så jeg kan ikke mere at sige, end vi ses i morgen. Så er dagen slut. Altså nu er jeg taget hjem, og nu er jeg faktisk færdig med at lave rapporten. Nu mangler eller en rapport, sådan et sted. Det er bare lige en hurtig rapport, så jeg kunne selv finde ud af, hvad for nogle ting, jeg skal snakke om i fysikken. Så det er for at fortælle kort om dagen, hvad der skete i dag. Jeg har været ude og trække min emne op, som var noget omkring, hvilke kræfter, der fungerer, når man er i Frohåb Sommerland. Her kan jeg komme så ind, vil jeg så komme ind på friktionskraften og alt sådan noget med normalkraften og så videre. Så altså skal jeg også lave en forsøg, og den har jeg også lavet, og jeg har også lavet beregninger og det hele. Så det eneste, der mangler, det er faktisk at øve mig. Øve, og så kører det bare ud af. Lige nu er jeg faktisk ikke nervøs, sådan det så der. Jeg er mere spændt på, hvad der vil ske. Jeg synes, det bliver sjovt. Jeg tror, det bliver sjovt, det her. Det tror jeg i hvert fald, det gør. Og jeg ved ikke mere. Så så er det bare med at ses i morgen. Hej. Og så er det som det her med det her. Ja, nu er det dag 2 i fysikforsøget her. Eller fysik-eksamen her. Nu har jeg arbejdet virkelig meget med det her. Og nu har jeg lige været derinde. Og nu ser det vist ud til, at jeg har fået en 4. De sagde et eller andet med, at det var på grund af den røde tråd. Og det er sådan set rigtigt også nok. Men jeg er stolt af den. Men de sagde, at jeg var god til fysik og sådan noget der. Så jeg manglede bare at bare have den røde tråd med. Men det havde jeg så ikke. Så det må bare leve med. Og op på hesten igen. Nu mangler jeg så bare, kender man det, teknologi og teknologistøj. Så ses. Jeg tænkte lige på, når nu jeg er taget hjem her og lagt min taske, så kan jeg lige så godt tage ned til Skive Festival. Og tænkte bare lige for at se, hvad det foregår dernede. Fordi de andre lige tager os derned. Men jeg har desværre ikke nogen billet eller armbånd, som det også kaldes. Så jeg kan ikke komme ind, men jeg kan lige tage det over for at se, hvad der sker dernede. Så